Hej, jeg vil ganske kort demonstrere Khan Academy. KHAN. Han kommer fra Indien. Godt. Khan Academy er et sted, hvor man kan lære. Det er en open educational resource. Et sted, hvor man har mulighed for at lære en masse forskellige færdigheder. Hvis jeg vælger med at starte her og tage The Mastery Challenge, så vil den vælge nogle forskellige opgaver til mig. Og der har jeg nogle forskellige muligheder. For eksempel her en scratchpad, hvor jeg kan lave mellemregninger. Plus 5. Det er ikke så fedt, når man har en touchpad, men det virker ret godt på iPad'en. Så er der mulighed for at svare herover, og så kan jeg sige, det har jeg ikke lært endnu. Det prøver jeg her. Og så skipper den bare spørgsmålet. Men man har også mulighed for de fleste steder at se en video, der introducerer til det her begreb, som man nu er i gang med. Så hører man selveste Salman Khan forklare tingene her. Det store problem er jo selvfølgelig, at det er på engelsk, hvis vi taler til den danske folkeskole, men hvis det er os andre, der skal have vores faglighed lidt opdateret, så er det et rigtig godt sted. Så altså her, det er de forskellige opgaver, man kan få. Og der er opgaver inden for alle mulige typer af fag, også biologi og naturvidenskabelige fag osv. Heroppe kan jeg se min point. Der er nogen, der bliver meget motiveret af det, særligt hvis man er lidt yngre. Hernede kan jeg se min progress, altså hvor langt jeg er nået inden for de forskellige emner. Mørk indikerer, at jeg er godt i gang med det. Jeg er så god til at gange. Gråt betyder, at jeg slet ikke har arbejdet med det endnu. Ja, så det var min personlige udvikling. Men jeg kan også have et hold af elever her. Så går jeg ind i coach-afdelingen. Den har jeg allerede åbnet her. Og der kan jeg for eksempel lave forskellige hold. Det kan være matematikhold et eller andet, 12-1 for eksempel. Og der kan jeg så se deres progression. Og jeg kan også se, hvis der er nogen, der sidder fast i et eller andet, altså struggling. Så det er ret fedt med det her overblik, som teknologien jo er god til at give. Så det var Khan Academy. Man kan opnå færdigheder, man kan få hjælp. Det er det, der hedder stilisering. Man bliver hjulpet, guidet med den givende opgave, som man sidder med. Og læreren kan få et godt overblik over de her ting. Khan Academy.